Og lige om lidt kan vi høre Simon skrige. Ej, Simon, jeg forstår simpelthen ikke, han tør. Er det nu? Ja, det er nu. Det er nemlig nu. Ja, stakkels Simon. Er det ikke stakkels Simon? Der kommer et skrig. Ja. De ser som nummer 1, 2, 3, 4, 5, 6. Der! Simon. Ja. Se noget af det der. Vi er med den der. Det er som nummer 6 forrest. Ja, kan I se det? Ja, jeg så dem dengang de kørte op. Skål.